I december måned gik turen til Ukraine. Straks når man kører ind mod hovedstaden, møder man et bombastisk monument over Ruslands deltagelse i 2. verdenskrig. Formålet med besøget var dobbelt. Dels at jage verdens største sikkerart, Dybovskis eller Mongols sikker, men også at besøge min gode kammerat Peter Erben og hans familie. Han har i mange år arbejdet som valgekspert i de fleste af verdens brændpunkter, og han beværtede mig fyrstelig under opholdet med privat chauffør og guider. Ну вы перекладете, так? Ну, на русском надо. Så er der gang i vodkaen. Så kører festen. На русском. Щиро. Det her, det er vores spisestue, hvor jeg fodrer adskillige potteplanter med vodka. Så er jagtvognen med vores chauffør trukket frem. Han er klar til afgang. Jagtligt blev vi bestemt ikke skuffede. Området er en helt fantastisk bestand af sika vildt, og også mange kapitale hjorte. Midt på dagen holdt vi et meget langt frokoststop ude ved en hytte i skoven. Vi skulle vist nok gemmes lidt væk, fordi der pludselig var dukket nogle embedsmænd fra ministeriet op inde på jagtslottet. Vodka, vodka, vodka. Samohon. Arznamenite. Samohon. Und was ist das? Wir morgen ja nur verkauft, oder? No. Morgen, ja. Ja, ja. Det her, det er lidt andet mad end i Mongoliet. I aften, der skal vi have vakkel. Det er de sidste, der holder ud her. Ja, tjøs. Barite. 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 Holger не хоче пити, лінується. Не то, що Філіп. Беріте. Ну, все, ти там просто ясно. Давай, давай. Men i dag drejer vort held. Nu får vi omsider øje på den, som Roy godkender til at blive nedlagt. Men der sker et sort uheld, da jeg med mine læsebriller får skubbet en kontaktlens ud af det højre øje, og der blev skruet en masse febrilsk på riffelkikkerten for at få den op i en position, hvor jeg kunne faktisk se, der stod en hjort foran mig. Og skudchancen, den blev lidt kort, den kom ud til højre, I kan se det nu lige om lidt. Here he comes, here he comes. I shot him a little bit, yes. I shot him well behind. Yes, papa. What? There he goes. Look at the size of him. Here he goes. He's going down. He's going down. Oh, no, no. Yes. I shot him a little bit, yes. We are leaving his face. It's going to be the last chance, I think. But this was a nice one. It was a nice bull. It's a good stag. Nice stag, yeah. I could see that. There's nothing wrong with that. So I'll go ahead, Phil. Follow your blood there. Yeah. And you loaded? Yes, sure. Jeg var klar over, så skråt som han kom ud, at jeg skulle holde mig langt tilbage på dyret. Men desværre kom jeg også lidt lavt ned, og fik ikke givet den det helt rigtige skud. Og det blev til en lang eftersøgning, men når enden er god, er alting jo som bekendt godt. Oh. Finito. Oh. You wanted the full African experience in Ukraine, where you could track for half the day. Yeah, exactly. It's just like being at home with the clients. Yeah, there you go. It's a nice sika. It's the best one we've seen. It's beautiful anyway. Den er så stor, man skulle næsten ikke tro, at det er en sika. Den blev skudt fra min Viperflex skydestok, men det var nok ikke skydestokkens skyld, at jeg kom lidt lav på den. Det var en dejlig øjensprosse, ligesom jeg gerne vil have det. Der er fordele med sådan et køretøj på fire ben. Den kan jo komme ind imellem træerne på steder, hvor vi nok ikke kunne komme med firehjulstrækkeren, og dem har de i øvrigt heller ikke nogen af. Jeg vil tro, at kropsvægten nok er det dobbelte af en dansk eller en irsk sika. Oh.
feeling quite good now, eh? Feeling better.